Inden ruteskibene begyndte sejladsen til Bornholm, var forbindelsen med omverdenen tilfældig og rejsen til Bornholm lang og besværlig. Breve kom til øen ved tilfældig lejlighed, og da Christian den 8. døde i 1848, fik bornholmerne først besked en måned senere. Men i 1850 skete der noget. Den første damper kom til øen og begyndte en fast rutefart mellem hovedstaden og den fjerne provins. Det ændrede livet på øen for altid. Vi er i Rønne i midten af 1800-tallet. Det er her eventyret begynder. Bornholm har altid været en isoleret ø i Østersøen, men det skal der gøres noget ved nu. Industrialiseringen af den vestlige verden giver for alvor genlyd her på havnen i Rønne, hvor der er livlig aktivitet. Snart afsejler damperen her bag mig mod hovedstaden med post, passagerer og stykgods som det første af mange. Det er begyndelsen på en dramatisk udvikling for øen i Østersøen. Begyndelsen på en epoke, som vil udvikle Bornholm fra et Klondike til et moderne samfund. Det er hver bornholmers egen historie, for al velstand og velfærd på øen vil fremover komme med skibe som dette. Bornholm får sin første damper i 1850. Den hedder Valdemar og skal holde forbindelsen til Danmark ved lige en gang om ugen i sommertiden. Men allerede i september 1850 bliver Valdemar erstattet af hjuldamperen Skirner. Den tilhører marinen, har lige gjort tjeneste under treårskrigen og bliver ført af unge marineofficerer. Skirner passer posttrafikken ind til 1856, hvor den lider havari, og staten stopper ruten kort efter. Der skal gå over 100 år, før staten kommer ind i billedet igen. I 1857 kommer hjuldamperen Merkur til. Den vinder dog aldrig bornholmernes sympati. Varpe-Lars, som skibet hånende bliver kaldt, fordi den ofte skal varpes ind i havnen, ligger stille i perioden december til marts. Merkur er altså heller ikke egnet til at dække det tydeligt stigende transportbehov. Vi er uden for Rønne Rådhus. Året er 1866. Lige herinde bag mig der sidder en flok indflydelsesrige bornholmske forretningsmænd og diskuterer vilkårene for en bornholmsk livline til omverdenen. Det er desværre ikke rigtig lykkedes at få etableret en ordentlig fast forbindelse, og nu vil disse herrer tage sagen i egen hånd. Det er allerede lykkedes dem at skaffe en startkapital på 60.000 rigsdaler ved hjælp af en annonce i Bornholms Avis, så de mener det seriøst. Da en række bornholmske erhvervsfolk samles på Rådhuset i Rønne den 14. februar 1866 og stifter Dampskibsselskabet på Bornholm af 1866 AS, får bornholmerne omsider en rigtig regelmæssig forbindelse til det øvrige land. Den første bestyrelse består af formand, konsul Rasch, købmand Thorsen, prokurator Lund, gårdejer Lohmann og gårdejer Jespersen. Selskabets første skib Scandia har 35 køjepladser og sejler fra København den 3. november. Den afgår herefter fra Bornholm en gang om ugen. Fra 1870 sættes frekvensen op til 2 afgange om ugen, og 1 afgang om ugen anløber skibet desuden Ystad og Trelleborg på turen til hovedstaden. Allerede i 1873 indsætter 66 sit andet skib Heimdal på ruten Rønne-København. Skibet har 50 køjepladser. I en københavnsk søndagsavis finder man i 1876 en rejsebeskrivelse af turen med dampskib til Bornholm. Afstanden mellem København og Bornholm er 24 mil, der tilbagelægges i løbet af 10-12 timer. Går man til eksempel ombord i dampskibet om morgenen kl. 7, er man i Rønne om eftermiddagen kl. 6, efter en, naturligvis når vejret er gunstigt, meget behagelig overrejse. Dampskibene, der anvendes til denne fart, Heimdal og Scandia, er 2 udmærket sejlende skrueskibe. Sidstnævnte får dog en gang imellem en skrue løs. De er fortræffeligt indrettet til passagerfart, med behagelige sovepladser, hvor man ligger sig med mors dragkisteskuffe og med et fortræffeligt frokostbord. Man vil vanskeligt finde flinkere og behageligere betjening i noget skib, end her på denne rute, lige oppe fra kaptajnen og ned til kahytstrengen. Det er dog ikke alle, der deler den mening om turen. I en bornholmsk avis kan man i 1881 læse et fortørnet indlæg. Advarsel. De, som rejser med skibet Heimdal, advares om ikke at komme styrmanden ombord for nær, da han ikke er fri for at være uhøflig mod passagererne.
I det mindste var han brutal i sin optræden mod mig, den 16. Dennis, på turen fra København til Rønne. I 1875 kommer et nyt dampskibsselskab på tale, da man her på Østlandet er temmelig ked af, at al trafikken koncentreres omkring Rønne. Aktietegningen til det nye selskab begynder, men det sker ikke uden ballade blandt bornholmerne. Svanekeboerne er i første omgang fornærmet over, at aktietegningen er begyndt i Nexø, men det lykkedes dem at få fingre i en snes aktier. I Gudhjem bliver der holdt møde på skolen, og toldkontrollør Jørgensen bliver her en god fortaler for projektet. Også i Allinge bliver der straks tegnet aktier. I Hasle er det især ved lærer Siersteds hjælp, at aktietegningen tager fart. Hasleboerne har dog den betingelse, at Hasle bliver endestation for anløbsstederne på Bornholm, før turen går til København. Bornholmerne vil altså gerne være en del af Danmark, men de må selv sørge for at holde forbindelsen. Og netop derfor sætter de bornholmske forretningsmænd sig ned både i Rønne og på Østlandet, for at oprette de faste ruter mellem moderlandet og øen. Nu skal Bornholm for alvor gøre sig gældende i det øvrige Danmarks stadig frodigere handelsliv og spirende turisme. Det nye dampskibsselskab bliver oprettet den 4. juni 1876 ved et møde i Åkirkeby. Det får navnet Det Østbornholmske Dampskibsselskab og skal sejle med ruteskib hver dag fra Nexø via Svaneke, Gudhjem, Allinge og Hasle til København og retur. Bestyrelsen kommer til at bestå af købmand og formand Berg fra Nexø, skibsfører Munk fra Nexø, Sandemand Hansen fra Bodilsker, købmand Schmidt fra Svaneke, købmand Mogensen fra Gudhjem, proprietær Stenberg fra Øster Lars, købmand Grønbæk fra Allinge, proprietær Jensen fra Olsker og rantier Rømer fra Hasle. Østbornholmskes første skib bliver skruedamperen Erna, der bygges i Malmø for 125.000 kroner. Konkurrencen gavner kun trafikforbindelsen, og i 1887, der sætter 66 den første natbåd ind mellem Rønne og København. Det er dog ikke fryd og gammel alt sammen. Havet giver og havet tager, og det må bornholmerne sande med Bornholms Titanic, damperen Jarl. Her i Allinge Havn der ligger damperen Jarl, som er ejet af det nye Østbornholmske Dampskibsselskab. Det er den 4. marts 1890, og havnen og skibet er indhyllet i en kraftig snestorm. Søerne står ind over havnemolen, og hen under dæk der sidder den erfarne kaptajn Mathias Davidsen og overvejer, om han skal gennemføre den forestående rejse til København. Afgang er om kun et par timer. Da lasten er sikret forsvarlig, giver Davidsen ordre til at dække lurerne godt til, og i øvrigt at gøre skibet klar til afgang. Men Davidsen er tydeligt i et trykket humør denne aften. På trods af snestormen, der sejler Jarl nu afsted mod København, og det skal vise sig at være en skæbnesvanger beslutning. Jarl forsvinder nemlig oppe i Hammervandet kort efter midnat, natten mellem den 4. og 5. marts 1890. Og skibets undergang, det er nok det mest kendte skibsforlis i Bornholms historie. Ingen af de 12 besætningsmedlemmer eller 14 passagerer overlever nemlig, og på trods af mange ihærdige forsøg, der er vraget aldrig blevet fundet. Holger Drachmann laver et lille hæfte med et digt. Det bliver udgivet, og alle pengene går til de efterladte. Rederiets nye skib, efterfølgeren til Jarl, bliver opkaldt efter kaptajn Mathias Davidsen. Der er heller ikke det store held med Østbornholmskes første skib Erna. I 1890'erne kommer Erna ud for en del uheld, som i 1897 kulminerer, da skibet grundstøder i stiv kuling på Falsterbo Rev. Både de 9 passagerer og de 13 besætningsmedlemmer redder sig i bådene, mens Erna synker på lavt vand. Styrehuset forbliver der oven vande, men Erna må opgives. Storme er desværre daglig kost for både passagerer og besætningsmedlemmer på Østersøen. Efter en snestorm natten mellem den 23. og 24. marts 1898 savnes flere bornholmske fiskerbåde. Bornholms Avis bringer et par dage efter et indlæg om rutebåden M. Davidsens indsats for at finde dem. Undertegnede fiskere, der under den forrygende snestorm havde vores kammerater og slægtninge på søen i mindre halvdæksbåd og ængstedes for deres skæbne, henvendte os fredag middag til kaptajn Ødbergsen, der lå med sit skib M. Davidsen i Hasle Havn, for at formå ham til at gøre et forsøg på at komme dem til hjælp. Efter kun et øjebliks betænkning gav kaptajn Ødbergsen ordre til hurtigst muligt at skaffe damp på kedlen, skrev så imidlertid et kort telegram til sit rederi, og snart efter dampede M. Davidsen ud af Hasle Havn, medhavende 7 raske fiskere til at yde assistance. Kun en af de savnede både fandtes, og denne var kommet så nær ind under land, at den kunne klare sig selv. Men derfor var kaptajn Ødbergsens opoffrelse lige stor, og viser, at han har hjertet på det rette sted. Vi var 6 timer på søen,
og han tog ikke en øre for hele turen. For denne menneskekærlige imødekommenhed bringer vi på samtlige fiskers vegne, kaptajn Edbergsen og M. Davidsens flinke besætning, vor inderligste tak. Underskrevet i Hasle den 26. marts 1898 af 6 fiskere fra Hasle og 1 fra Tegn. Damperen M. Davidsen bliver heller ikke forskånet for dramatik. I 1901 strander skibet på Hammer Odde. Skibet bliver bjerget og bugseret til værft i Helsingør. Men da det skal af bedingen, kæntrer det og må på ny repareres. Ruterne med både Østbornholmske og 66 skaber livlig aktivitet og vækst på øen. En fremgang, som forstærkes yderligere, da jernbanen mellem Rønne og Nexø åbner i år 1900. Der er nu ikke bare daglige skibsafgange mellem Rønne og København. Også sejlruter til Sassnitz, Stettin og Svinemünde er kommet til. Tyske turister strømmer til øen, og de efterspørger især komfort. Derfor begynder både badehoteller og pensionater at skyde op på øen, især på Nordlandet. Fiskeriet trives også, og udviklingen af røgerierne sætter sit præg på øen. Det mærker man også til i rederierne. Friskrøget fisk bliver dagligt sendt til fiskehandlerne og markederne i København med det Østbornholmske Dampskibsselskab. Bornholms Maskinfabrik, her bag mig, bygger i årene 1895 til 1903 12 stålskibe til rederier i Rønne, Nexø, Svendborg, Ærøskøbing, Marstal og København. Det er en driftig virksomhed med mange ansatte og et imponerende gå-på-mod. Skibene på Københavnsruten bliver også større og større, og komforten bedre og bedre. Der er én vej, og det er fremad. Men der er optræk til krisetider i horisonten. 2 verdenskrige vil snart gøre søfarten i Østersøen usikker med både miner og krigshandlinger. Og utallige søfolk vil snart lade livet.